Så er jeg startet med en af mine første optagelser fra i dag. Jeg har lavet nogle små demoer med, men dem har jeg slettet igen. Det viser, at de blev ikke til ret meget. Og ved samme lejlighed kan jeg jo sige, at i dag der har jeg ikke fået sat støvbolden på mit kamera, så der kan godt forekomme lidt mere støj. Ellers med hensyn til opløsning og sådan noget, der kører jeg 4K. Og så kører jeg med sådan en horisontal frosen. Så hvis man vipper kameraet, så sker der ikke noget ved det. Den horisontale del, den giver dig, man kan godt dreje kameraet. Det der er i dag, det her, jo, der er lige kommet videre med hensyn til den opløsning, jeg kører med, det var så 4K. Og jeg tror, den hedder Epic, den jeg kører med nu. Og hvad er der nu at fortælle med den? Jeg kører 25 frame, fordi med alle de optagelser efterhånden, jeg har taget, der har det vist sig med 50 frame. Der er computeren svært at følge med, og alle de frames, der kører per sekund der. Men nu prøver vi så med 25 frames per sekund. Så jeg har valgt at gå en tur med i Slotshaven her. Nu er naturen hernede. Så må vi se, hvor meget det bliver til, når jeg kommer hjem. Og hvordan lyden den er i forhold til, når nu er den der støvhatten, den ligger derhjemme. Men det blæser heller ikke i dag, så det er som fint vejr. Det er så det, vi kalder for æblehaven her. Der er ikke så mange æbletræer tilbage. Jeg tror, det var noget med æbleplantage, der var engang. Men om de gik til, eller hvad der skete, det ved jeg ikke. Så har vi slottet hernede bagved. Jeg ved ikke, om der er for meget sollys lige på her. Fint vejr. Faktisk ret spændt på, om man for en gang skyld kan få lavet en ordentlig video, uden den hakker, eller går helt ud, eller crasher totalt. Og hvis det er nok med 25 frames, så er det jo fint nok. Bare det vigtigste er, at jeg kan køre 4K. Jeg kan selvfølgelig godt sætte den længere ned i noget, der hedder 2,7K. Men så giver kvaliteten af billedet heller ikke så godt. Jeg vil godt have sådan en rimelig anstændig. Altså hvis vi skulle gøre det op i megapixel, så kører vi i noget, der hedder omkring 15 millioner pixel lige i øjeblikket. Så det er jo rimelig tæthed i hvert fald. Det gør, at tingene skulle blive en lidt skarpere og pænere kontrast. Så vi kigger lidt ned på græsset her. Man må også se det. Det ser jo sådan rimelig skarpt ud.
you do if you found gold? Hvis man er heldig, så kan man jo se her på skyggen her, når man filmer ned mod mig selv her. Og selvom jeg tilter kameraet, så tilter jeg sådan set ikke billedet. Det kører stadig helt lige. Hvis man løber mærke til min skygge lige foran her. Det her det er kameraet, jeg holder her. Og jeg tilter den nu. Og alligevel så er den horisontalt i orden. Eller over vertikalt. Så det er sådan en meget god demonstration, hvis man kan se det. Det ligger den dag. Og det er varmt. Ingen vind. Ja, det er dog skønt. Jeg havde også ment, at jeg skulle have haft Daniel med ned, når han havde travlt med sin computer, og han skulle bade, og han skulle mange ting, og så ville han nok være sammen med en eller anden lidt senere. Ja, de unge mennesker i dag, de har så mange ting, de skal ordne. Det er tydeligt, man kan se slottet, men solen den står lige på. Så for mig kan jeg ikke se slottet her. Det er bare sådan en silhuet. Det er helt sort. Det er helt flotte figurer, vi har hernede. Springvandet herovre. Prøv en gang at lægge mærke til de her fine træer, som der, eller busketræer, som er blevet klippet som figur. Det er jo helt fantastisk. Der er en herovre, den er lavet som sådan en orm eller sådan noget andet. Det er svært at se her på kameraet. Jeg kan godt se skyggen her, når jeg kører herude. Jeg skal lægge mærke til det her nu. Så tilte kameraet fuldstændig. Og alligevel så kører den, man kan også vippe den sådan her. Og så kører den alligevel, hvad det hedder, på den rigtige vej her. Jeg synes, at det er i hvert fald en fordel, hvis man ligger nede under vand og svømmer. Og svømmer der jo ikke helt lige. Så er der den dejlige store sø her. Det er også fantastisk smukt. Jeg håber virkelig, at det her det bliver sådan noget, den her video. Den er da sådan rigtig pæn. Nu vil jeg så prøve at gå ned mod slottet her. Jeg tænker lige på en tur ned i byen også. Jeg havde nok ikke filmet det hele. Lige nu der er jeg næsten op på 10 minutter. Så har jeg solen lige i ansigtet her. Så det kan godt være, at videoen bliver noget skidt. Det er også kun en prøve, det er ikke, man skal bruge til noget. Hvis man var Tyrkiet, man kom hjem, og så der var ikke noget, at man kunne bruge. Det store af det hele, det ligger i, at man skal bruge det her til at finde ud af, om man har nogle flotte figurer, der er sat op her.
Ved du hvad? Så en lang tur. Den skal også have lidt vand, jo. Det her, det kaldes Jagtslottet fra Christian den 4. tid af. Det er her, de starter med at ride ud, når de er på jagt ude i Stor Dyrehave. Skød så en kronhjort, som de så skulle ned og spise bagefter slottet. Men jeg tror ikke, Christian den 4. han skød så mange kronhjorter selv. Det var der andre, der gjorde for ham, og så stod han selv med trofæet og med geviret i hånden. Det er i hvert fald de historier, jeg har hørt. Og nu har vi så alle momenterne i haven her, man kan se dem. For 2 år siden, der var der gået pest i alle momenterne hernede, så de måtte fjerne alle hækkene. Og så stod det tomt i et års tid, før de kunne plante noget nyt, fordi at rødderne, de skulle først uddøde først, så går det bakterien op i de nye planter, og det er ret omstændigt at sætte det op. Så ja, men nu er det tilbage igen. Hvis det kommer på nettet her, og hvis det virker, jamen så vil jeg sige, at det er en del af Hillerød centrum. Og ja, vi har nok den smukkeste natur i hele landet, tror jeg. Og det gælder så også, hvis du kommer til Jylland og sådan noget. Det kan godt være, at de har nogle marker og ting og sager. Men naturmæssigt og hvad kan man sige, beplantningsmæssigt og vedligeholdt, så tror jeg, at det her det er noget af det flotteste, man kan besøge i Danmark. Man kan se, der er svaner dernede, hvis man kan se dem i den her. Og det der er jo et stykke vej dernede af. Man kan se, de er ved at lave noget land her. Med søen. Og her er noget til, når vandstanden stiger nede omkring slottet der. Og de er ret travlt med at få skiftet nogle røranlæg op. Og så selveste jagtslottet her. Det er fint. Rigtig mange mennesker kommer her hver dag, bare cykler eller går rundt om søen, eller bare for
få den oplevelse med her. Det er også smukt. Og så hører naturen omkring sig. Hører fuglekvider og svaner og ænder og alt muligt. Larbænder. Og nu man må høre alt sammen. Og jeg håber lidt, at den her optagelse bliver lidt mere end de andre der. Så de er i hvert fald ikke blevet så gode. Og så på den anden side af den første sø her, der har vi også lidt, der har man bygget en ø til fugle for det meste, men også ænder og svaner og de yngler. Der er ikke sådan noget med, der bor nogen eller noget som helst. Den bliver lige blevet renoveret, kan jeg huske noget. Her. Jeg ønsker, jeg kunne zoome lidt ind, men det kan man altså ikke. Ja. Masser af ænder på søen i dag. Men jeg skulle ikke den vej. Jeg skulle faktisk den anden vej. Jeg synes bare, det er så utroligt smukt, det her. Strue og grønne enge, og der stiger rundt til alting. Det er en oplevelse i hvert fald. Jeg synes, dem der kommer til Hillerød, de skal i hvert fald prøve at se det med deres egne øjne. Jeg tror, de vil sætte pris på det bagefter og få den oplevelse med hjem. Det er ikke så lang tid, før jeg cutter optagelsen af her. Nu har jeg optaget i 19 minutter, kan jeg se. Så det var ikke, fordi jeg skulle lave en kæmpe lang optagelse, men det ville være meget rart at se, hvad der egentlig sker, om den cutter dem op i små bidder, eller hvad den gør. Fordi hvis det er en fil, så er den en kæmpe stor fil. Altså, hvis man tager 1 minut, det er 500 megabyte. Så det må jeg jo næsten selv regne det ud. Der sidder et hukommelseskort på 256 gigabyte. Havde det været det andet, så havde der ikke været mere tid tilbage. Ja, altså, det med lyset her. Nu er der lidt mørkt her. Der skulle den selv gå ind og korrigere med lysstyrke. Jeg kører den selv fra 100 aser til 3400 aser belysning automatisk. Men jeg synes ikke, den er ret meget justering i øjeblikket. Det kan også bare være, det er mig. Som regel altid den, der står med kamera, og der laver alle fejlene.
Rigtig hyggeligt. Her har de også lige fået gravet åerne op og fået dem stabiliseret igen med nye pinde. Jeg har faktisk ikke set de nye pinde, men det er det altså. Lige se, hvad vi gør her. Jeg gider ikke tage ud til Irma-Torv, og så er jeg sammen her gennem slottet. Jeg ser hernede på opgaven, de har flettet med piletræer. Her er jo restaurering over på slottet herovre. Nu må se på det ene tårn. Sidste gang der var det vagttårnet, eller fangetårnet, ved jeg også, at man lavede reparation på. Nu har jeg holdt den her i 20 minutter, eller mere. Det er mig faktisk lidt træt i armen af. Det her, man lige ser her på billedet, lige præcis det her stykke her, det er det ældste af slottet. Resten af slottet, det brændte ned under Svenskekrigen. Eller jeg ved ikke, der er flere skrøner om det, fordi det var blevet brændt ned flere gange. Den ene gang, det var fordi, man havde glemt at slukke en af pejsene. Og så, ja, så brændte den ned. Men jeg tror bare, man har givet svenskerne skylden, at det skete. Og om det skete eller ej, jo, jeg ved det, at og det hele går renoveret. Man har brugt de her sten, som man ser her. Det er nogle, mange af dem, når man har taget fra andre steder af. Fordi man skulle bruge nogle bestemte sten. Det er jo sådan nogle gamle sten, som er lidt større end normalt. Ikke noget, man laver mere. Altså, der er ikke så meget at sige mere end det, vi allerede ser. Man skal bare nyde det. Når vi så bliver gamle, så kan vi sidde og nyde turen en gang til, selvom
vi ikke skal gå turen fysisk længere. Det er sådan en lille film her. Man kan også se, hvor detaljeret den er. Her, det var en bro, der kunne slås op og ned. Så man ikke bare lukket ind til ingenting. Springningen, som I kan se her. Så siden, det er der i hvert fald. Det er en kopi af det originale springvand, fordi under svenskerkrigen, der tog svenskerne det originale med til, hvor det var Stockholm. Og der står det så stadigvæk. Og her har vi så fronten. Slottet er jo nærmest set det hele her. Det er en fordel. Så man kun står her og springer under. Det her er så den sidste, den bygning, der blev renoveret sidste gang. Det var fangetårnet, hvor de værste fanger, de stod, der var. Der kan man tydeligt se, hvor flot slottet er. Man kigger efter hernede også se hernede. Det er så godt der. Men lige her, der er sådan en hul ned, hvor man de aller værste fanger, de får ned, hvis det var. De har lavet noget galt. Og også se op på den anden side. Så har vi så selveste Slotssøen her. Og det er den, man arbejder på, at den skal stå i den samme vandstand hele tiden, for ikke at slottet det skal synke. Det er lavet på egetræspæle, der hvor ikke er øerne. Det er bygget op på 3 øer. Her kan man se, det herovre, det er den ene ø. Og så er der hul ned. Og så er der noget øværk, noget af det, man har lavet sådan halvt om halvt med en øs kunstdyr. Det alle sammen kommer, eller nogen af dem? Ja, men man skal bare til Hillerød, og så kan man tage den her oplevelse for sig. Jeg skal lige sige, at det er brosten, der går på her. Så hvis det ryster lidt, så er det fordi man går lidt ujævnt. Ja, ved du hvad? Jeg vil bare slutte optagelsen her. Lige se tilbage herfra med selve fangeslottet her. Og så har jeg også lige nøjagtigt brugt 30 minutter video. Det bliver spændende at se, hvordan det ser ud, når jeg kommer hjem her. Ja, men det er optaget i dag. Jeg tror, det er den 18. i dag. 18. i 10. 2023. Tak fordi I så med.